vil gerne blive rigtig længe, men skal nå tilbage til Vridsløse i aften. Og der er ingen vej udenom det. Men vi nyder det, så længe vi er her, og glæder os over den store opbakning fra jeres side. Og den næste en time og cirka 40 minutter vil vi synge sange fra teksthæftet, som vi har delt ud, og fortælle om fængselslivet. Og fangekoret, ja, det er de gutter især her, plus flere, dem som ikke har fået udgang, og ikke er nået så langt i deres afsoning, at de kan komme ud. Men så er der dem, der er blevet flyttet fra Vridsløse, på åbne fængsler, på pensioner, i udslusning, som det hedder. Og så er der de prøveløsladte, og dem, der er helt ude af kriminalforsorgens hænder. Så det er en blandet forsamling. Til fælles er, at de har domme fra 10 år og op efter. Kan I høre, hvad jeg siger nede bag? Godt. Det første nummer står ikke i teksthæftet, men er skrevet af Anders Christian Enevoldsen, som mange af jer kender herovre. Og det er fra Kofod-familien. Han er gift med Margrethe Enevoldsen. Og han har skrevet den her sang til fangekoret, og den handler om at ramme forbi med sit liv. transportformer for at få det til at lykkes efter reglerne. Nu skal I høre nummer 20 i teksthæftet. Et undskyld, som er skrevet af en, som ikke er med her, Flemming, men han har skrevet det primært til sin kone og børn. Men det er et kollektivt undskyld fra alle i koret til deres respektive pårørende og børn. Som undskyldning for, at de har svigtet og har efterladt familien udenfor med alle de problemer, som man står i som pårørende til en indsat. Og dem, der skal leve med skammen og med savnet, og dem, som skal få hverdagen til at fungere uden hjælp fra ægtefælden, og samtidig besøge farmand og holde forholdet ved lige. Faktisk er der ikke nogen af gutternes hustruer, næsten ingen i hvert fald, der har holdt til det, og de har givet op undervejs. Der er 7.000 børn om året, der har en far i fængsel, så der er mange, der er ramt af problematikken. Fangekoret har været noget hjælpemateriale, hvis man kan sige det,
sådan om til børn, hvor de kan finde ud af, hvor de får hjælp, hvem de kan snakke med, og møde andre børn i samme situation, hvor man kan fortælle om de vanskeligheder, man står i. Nu skal I høre Undskyld med Jørgen som solist. In this prison land, my mind, knowing where I am.
and knowing why. I try to stand up tall while search to find one hope that I can trust is not a lie. I need a sign, just one to keep me hanging on. Send me a sign, one sign. I pray, help me to survive. That I got to stay. Oh, please give me a sign today. And sometimes in between, you meet this guy or two who know which way to look for a good advice. But nothing I have seen has shown me what to do. So as you would like a hint, just once or twice. I need a sign, just one to keep me hanging on. Send me a sign, one sign. I pray, help me to survive. That I got to stay here for quite some time. So I need to know that even though I've done my share of right, I've been given a chance to grow. I need a sign, just one to keep me hanging on. Send me one sign. I pray, help me to survive. That I've got to say, I need a sign. Oh Lord, won't you send me a sign to keep me hanging on. Send me one sign. Survive. That I've got to say, I need a sign. Oh Lord, won't you send me a sign to keep me hanging on. Send me one sign. I pray, I need a sign. Help me to survive. That I've got to say, oh, please give me a sign. Skrevet af Jørgen. Han kommer frem her bagfra. Jørgen har god forudsætning for at skrive netop det her nummer, i og med at han har tilbragt i alt 24 år bag tremmer. Først 14 år, så var han 2 år ude, oplevede hvor svært det er at komme ud, og så røg han ind igen. Egentlig kun med 2,5 års dom, men det voksede til 10 år, før han blev løsladt. Det er der mange grunde til. En af grundene er, at man ikke kan blive løsladt, før man har en lejlighed, og man kan heller ikke få en lejlighed, før man er løsladt. Så der gik noget tid med at kringle den. Og så havde Jørgen en fugl på cellen, han var rigtig glad for. Og da de så tilbød ham en plads på et åbent fængsel, som er næste skridt i udslusningen, og hvis man ikke samarbejder omkring det, så bliver man ikke udsluset. Men Jørgen
Jørgens eneste følgesvend i alle de år, det var hans lille fugl, og den måtte han ikke have med på en åben pension. Så derfor blev han på Rødsløse. Og så valgte han at sidde isoleret, og i den tid, der udviklede han en særlig teknik. Man kan jo ikke selv bestemme, hvornår man spiser. Når man sidder isoleret, så får man måltiderne serveret. Og Jørgen han kørte sit eget tempo, så om natten, når ingen vidste, hvad han lavede, så lavede han 3 retters varm mad på et strygejern. Og ja, men Jørgen valgte som sagt at sidde isoleret, og i alle de år, jeg har kendt ham, kom han over i kirken 3 gange om ugen, og var en tynd, ung eller yngre herre, men ikke en glad mand, som vi ser ham i dag. Trist og vred og irritabel, og det bliver man nemt, når man sidder isoleret. Og derfor var det helt fantastisk at opleve, at på hans første udgang, som var i Karlslunde Strandkirke, eller det her en fuld kirke, og folk klappede af hans nummer første gang vi sang det, så kom der et smil på Jørgens læber for første gang i alle de år, jeg havde kendt ham. Og det vil jeg bare sige til jer, det betyder utrolig meget at komme ud på den her måde og få den anerkendelse, ikke af hvad gutterne har gjort, men det som de laver nu, det de står for, det som de har brugt tid på, og det som de deler med jer. Det betyder rigtig meget, at vi klapper af dem. Så tak for det, og det er Jørgen bevis på, og i dag er han en glad mand. Det går det godt uden for muren, Jørgen? Ja, på den igen på en hold. Ja, man vil sige, det er jo svært, og nu har jeg jo snart været løsladt i 5 år, eller prøveløsladt. Den 12. september, så bliver jeg løsladt for første gang siden 1980. Så ja, det glæder jeg mig til. Men det jeg vil sige, det er, når man sidder inde i fængsel, man bliver jo løsladt med 410 kroner, og så får man en busbillet. Og så kan du gå ud og prøve at stable et liv på benene. Og hvis man har været smed i dag, der skal man jo både have en datamatuddannelse og alt muligt ved siden af, bare for at lappe med cykelisten. Og vi må ikke have computer eller mobiltelefoner i fængsel. Så der er man virkelig bagud. Jeg vil sige, jeg kom selv ned i banken, og de sagde, du skal have BBS, så sagde jeg, det kan du selv få. Jeg troede, det var en kønssygdom. Så, men nu skal I få lov til at høre min sang, der vil komme en, der vil fortælle mig meget mere fornuftigt end mig. Say
den, der har skrevet en sang, og jeg vil godt sådan forklare lidt om, hvad det handler om, eller hvorfor jeg har skrevet. Jeg har faktisk i lidt mere stereotype tilfælde af kriminelt. Jeg har vokset op med en voldelig far, som var alkoholik, og som sørgede for at give os vores daglige test, og inklusive vores mor. Så af en eller anden mærkelig årsag, så har jeg selv blevet rimelig, skal man sige, aggressiv som ung mand, og har faktisk i hele mit liv næsten siddet i fængsel. Jeg har siddet 16 år i fængsel, så det er det mindste af min voksenliv, og er stadigvæk i fængsel. Jeg har 2 børn. Jeg har 2 piger, en på 14 og en på 12. Og jeg kan huske, da min største datter, der var jeg så heldig at være i Løsland, og var med på sygehuset og fik lov til at knæppe navnestrengen over. Og jeg kan huske, da jeg stod med hende i armene, så tænkte jeg, ved du hvad, jeg vil aldrig nogensinde forlade. Jeg tænkte, jeg vil sgu ikke være det som min egen barn. Det skal så siges, at jeg faktisk lige siden da har siddet væk. Så for 4 år siden, der sad jeg inde mod et lille statsfæld og kom i tanke om, at det liv, jeg havde, det kørte på en vej, og det var graven eller tilbagefængsel. Og besluttede mig for at stoppe. Jeg vil bare prøve at fortælle jer lidt om, hvor vigtigt det er, at I forstår, at man ikke bare fra den ene dag til den anden, når man har levet så mange år i det miljø, jeg har, kan stoppe med at være kriminel. Jeg har ikke været fængsel. Jeg havde børn, der har været fængsel. Fordi at jeg måske har været lidt cloudet af stoffer. Jeg tror rigtig meget på vin, og det bliver man lidt voldelig af. Og i det hele taget miljøet har været så præget, at det er ikke noget, man bare forlader fra den ene dag til den anden. Jeg har skrevet en sang om det, og jeg er så heldig at Lasse at synge. Og ja, tak. Det er nummer 9. Tried one day, tried some years, half life, finding out how to treat myself. Spent one day, spent some years, half life, locked up in a cell. Trying to forget how could I storm my dream, let the anger take control of my life. Cried one day, cried some years. Waited one day, waited some years.